Det her, det er en Isabella Transit 420, og den er 2,65 dyb, og det synes jeg er et fantastisk solsejl. Og som man kan se i dag, så dækker det altså et fantastisk godt og stort område, men det kan være, at man føler, at solen måske kommer ind og generer en i den ene ende. Og så kan du udvide dit solsejl med ender og ovenikøbet med front også. Men jeg vil lige vise dig, hvor nemt det er at sætte sådan en ende på her. Prøv at komme ind og kigge her. Se, jeg har jo de lette Carbon X-stænger her, så jeg løsner lige stangen. Sådan. Klemmer jeg lige med to fingre herop. Skal jeg lige have den ud. Sådan. Og så går jeg op her i fixerbeslaget og lige tager den ud. Sådan. Så har jeg stangen. Så tager jeg lige mit side her. Og skal lige se, hvad der er op og ned på det. Den er her. Så skal du bare se. Jeg lægger den lige her, så den nemmere kan se, at der er en løbegang herinde. Og den kører jeg lige i. Og tager den lige herud. Så vi kører løbegangen ind. Sådan. Og så skal jeg lige have det sidste stykke i her. Kommer det ud herover. Sådan. Jeg låser den lige lidt her, så den bliver der. Så er der en lille vigtig ting heroppe. Det er, du har den her. Det øje her. Og det sætter jeg lige på her. Den der skal du ikke tage af. Sådan. Og så går vi op i fixeren igen. Der. Så kører vi lige her ned. Jeg løsner lige. Og så drejer du den der. Bing, så sidder den der. Lige kravler op på en stige, sætter lige velcroen på her. Og så kører vi det ud af. Så kan jeg nå på jorden her. Strammer lige ud samtidig. Så ender vi herude. Og så er der velcro på forkanten her. Jeg kan lige se, hvordan det passer her med, at den når ned under. Sådan. Og så lukker vi velcroen. Der. Du kan se herinde. Sådan. Nu er det sådan, at der er gardiner her indvendt i transit, som du kan lukke op. Men der er rude her. Og jeg vil netop bruge det nu for at holde solen lidt ud og lave lidt læ. Så jeg vælger den her ved at slå ned. Men ellers så kan du vælge at lukke den op, hvis du gerne vil have solen ind. Men vi skal lige se på yderkanten her. Jeg giver den lige en pløk her for inden. Sådan, så jeg har et holdepunkt. Og så kan jeg gå lidt herhen af. Og jeg har selvfølgelig startet med at stramme op inden ved vognen først. Og så er det kun et spørgsmål at lave en lille linje her. Der. Oh, skal det, der er mange sten. Og så kan jeg lige stramme der. Sådan. Så står det faktisk pænt her. Så. Jeg synes, det er fint, at bare stå ned med vognen. Du kan jo købe ekstra stænger og skumpuder, men jeg synes, det skal være let. Og det samme kan du gøre i den anden side. Og så kan du også vælge. Se, nu har jeg fået et dejligt læ herinde. Og det er jo egentlig det, man bruger et solsejl til. Det er jo ligesom til at få lidt læ. Og så kunne man også, hvis det skulle blive rigtig uvejr, vælge at smide fronten på. Det tager ingen tid.